De forpulede bøsser, mand. Følelserne er i kog hos familien Fabryg. Jeg hader p-vasker. Hey, Bob, må jeg godt låne en g-string? Familien gør sig klar til Mikkels skæbnekamp. Jeg glæder mig til i aften. Lige nu, der har jeg lidt ondt i maven. Grunden til, at jeg bliver så nervøs, det er, fordi det er vores Mikkel. Det er knald eller fald for Mikkel. Born a chance. Familien fra Bryggen, onsdag kl. 21 på TV3 og på viaplay.dk.